Martin Ørnskov, en ny rolle til dig i dag som midterforsvarer. Hvordan synes du, den opgave den gik? Jeg synes, at det gik godt. Det var selvfølgelig en uvant rolle, men jeg synes, det lykkedes godt både med det defensive og pligter, jeg havde, og så på bolden. Så de ting lykkedes godt. Hvad er det for nogle ting, du gør anderledes i den her rolle i forhold til den rolle, du plejer her på holdet? Jamen, når jeg spiller defensiv midtmand, så er min primære pligt også at skal forsvare. Så det er selvfølgelig bare et andet sted på banen, lidt mere tilbagetrukken. Så på den måde er det ikke anderledes, men det er selvfølgelig lidt anderledes, det der med, at jeg ikke er at have nogen bag sig. Så det skulle jeg lige vende mig lidt til, og så indgå i en firebanklinje. Men på bund og grund, så gik det godt. Er det noget, som du har mod på at agere igen, hvis der skulle blive brug for det? Jamen selvfølgelig. Selvfølgelig ser jeg mig som defensiv midtbanespiller, men hvis Thomas han føler, at der er en kamp, hvor vi er meget på bolden, og han gerne vil have mange af de offensive spillere på banen, så spiller jeg glædeligt ned i forsvaret igen. Hvis vi kigger på kampen som helhed, så vinder vi godt nok 2-0. Lidt svært ved at blive farlig i starten, især måske på trods af meget boldbesiddelse. Hvad er din følelse undervejs af den her kamp? Hvilken vej den går? Jamen, jeg synes, vi havde fuld kontrol, og vi forsøger ligesom at dirke deres massive forsvarsspil op. De gør det rigtig godt, men selvfølgelig også se, at de er trætte. De har løbet utrolig mange meter. Og det er jo selvfølgelig også derfor, lige for at runde det hele af, når jeg skal ned i forsvaret, det er jo for at hjælpe dem op på midtbanen til at få spillet en masse bolde op og lidt hurtigere. Hvor nogle af de andre midterforsvarer, vi har, de er måske bedre defensive end jeg er, men så kan jeg hjælpe med at sådan, kan sætte de andre lidt bedre i spil.